Sådan her. Hvis nu jeg lige putter de her i mine ører. Godt, har skruet op. Er der lyd nu? Så var der et eller andet. Kan I høre mig nu? Hvis nu jeg lige putter de her i mine ører. Jeps, det er rigtigt. Har skruet op. Er der lyd nu? Så var der et eller andet. Kan I høre mig nu? Hvis nu jeg lige putter de her i mine ører. Jeps, det er rigtigt. Er der lyd nu? Så var der en eller anden. Kan I høre mig nu? Ej, den har optaget et eller andet her, der bliver ved med at køre igen. Jeps, det er rigtigt. Fuck. Okay. Hvordan lyder det nu? Både med lyd. Er der lyd nu? Kan I høre mig? Okay. Hvordan lyder det nu? Ej. Både med lyd. Er der lyd nu? Kan I høre mig? Og ekko, ja. Jeg ved ikke lige, hvorfor der kommer ekko. Hvis jeg har gjort sådan her, kan I så stadigvæk høre mig uden ekko. Kan I høre mig? Eller er der slet ingen forbindelse igennem lige nu? Så I kan godt høre mig. Jeg ved godt, der er lidt forsinkelse på. Godt. Jamen, velkommen til, og undskyld den lille forsinkelse med at komme i gang her. Jeg vil lave en lille, et lille foredrag, webinar, workshop. Man kan kalde det mange ting. Det hele det handler om i dag, det er, at
Lige først, så vil jeg faktisk lige prøve at stille jer alle sammen et spørgsmål. Og vi lægger ud i opstarten med, jamen hvor mange af jer kunne godt tænke sig at få mere fornøjelse og mere nydelse i jeres liv? Og hvor mange vil ikke gerne have deres drømme opfyldt? I dag, det kommer til at handle om, hvordan du kan skrue op for fornøjelsen og nydelse omkring dine drømme, din passion. Undskyld, jeg ved godt, jeg siger mange gange. Det er sådan lidt usikkerhed her. Men jeg hedder Birgitte. Jeg er på vej til at blive certificeret Passion Test Facilitator. Og det skal jeg nok forklare, hvad det er om et øjeblik. Men jeg bliver personligt trænet af Janet og Chris Atwood, som er skaberne af The Passion Test. Og min rejse, den startede i 2010, da jeg ser en tekst på Tekst-TV en søndag eftermiddag. Og det var det, der gjorde, at jeg kom i gang med min personlige rejse. Der sker det, jeg sidder som sagt på Tekst-TV og falder over en tekst på TV2, hvor man søger deltagere til programmet Praksis. Det var et livsstilsprogram, som TV2 kørte i et års tid eller 2, tror jeg. Man søgte deltagere til det her program, hvor man kunne lave et program omkring almindelige danskere, hvor at de stillede spørgsmålet i teksten: ser du bæret halvfyldt eller halvtomt? Og så var der en beskrivelse af, hvilke personer det var, man søgte, og der sagde jeg sådan ligesom og tænkte, jamen det her, det er lige mig, de har beskrevet her. En ganske almindelig husmor, eller ikke husmor, men hustru med 3 børn. Jeg var lige startet som selvstændig i 2008 som massør og havde klinik, som jeg havde startet op. Og det havde jeg faktisk gjort med selve klinikken ude i 2010. Det her program, det skulle gå ud på, at der er en psykolog, som hedder Lars Ginnerup, og han arbejder med positiv psykologi. Og han havde sat et postulat op om, at han ville kunne gøre en person væsentligt gladere, lykkeligere på 6 uger. Så eksperimentet, hvis man skal kalde det gik ud på at gøre en glad. Og det første, som der skete i det her, det var, at jeg fik nogle opgaver hos Lars Ginnerup. Og det første, jeg skulle, det var faktisk at hver dag i 14 dage at skrive 3 ting ned, som jeg var taknemmelig for. 3 ting. Og det tænkte jeg, jamen det er jo nemt. Det viste sig bare, at det var faktisk ikke så nemt for mig. Fordi på det tidspunkt, der var min hverdag faktisk præget af lettere kaos med en familie, der skulle hænge sammen. Jeg var startet som selvstændig. Usikkerheden, frygten og tvivlen ved at være selvstændig, den fyldte rigtig, rigtig meget. Og det smittede jo af på hele mit liv, altså også derhjemme. Så at skrive 3 ting ned, som jeg var taknemmelig for hver dag, det var faktisk lidt svært. Men jeg kom igennem det her, og bare det at lave den her øvelse med de her 3 ting, som jeg skulle skrive ned, det gjorde faktisk en rigtig, rigtig stor forskel. Det ændrede på hvordan jeg havde det indeni. Lige pludselig blev det hele sådan, nogle ting blev lettere. Der var ikke de store
Bekymringerne, de forsvandt sådan stille og roligt, blev mere tryg i mig selv. Og ja, summa summarum, det var faktisk, at efter 6 uger, så var det faktisk lykkedes ham at ændre på, hvordan jeg faktisk havde det indeni. Jeg var gladere, og jeg var lykkeligere, end jeg var, da vi gik i gang i udgangspunktet. Herefter så har jeg så arbejdet meget intenst med mig selv, med at kigge indad, og kigge meget dybt indad. Og den rejse, jeg begik mig ud på, den var meget interessant. Og jeg begyndte at arbejde med en mentor, som hjalp mig med at kigge dybere og dybere. Og det har så gjort, at jeg i dag er klar på, hvad jeg har klarhed over, hvad min passion er, hvad mine drømme er, hvad jeg brænder for. Og det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt at have det med i sit liv. Hvad er passion, og hvorfor er passion vigtigt? Passion, det er det, vi drømmer om, eller brænder for. Det, som er vigtigt for os i vores liv, og det kan være rigtig mange forskellige ting. Det behøver ikke at være arbejdsrelateret, det kan være det personlige. Man har noget, man kan have, hvis man har et fantastisk job, men man har en passion for kunst måske, at man er god til at male, eller bare interesserer sig for kunst. Det kan være en passion. Passion er vigtigt i vores liv, fordi det er med til at skabe flow i vores liv. Når vi har klarheden over, hvad vores passioner er, så har vi også mulighed for at skabe et rigtig godt flow i vores liv. Når vi har flow, så har vi også, så glider det hele bare meget lettere. Der er ikke de her små forskellige udfordringer og forhindringer så meget på vejen, som vi ikke, hvis ikke vi har flow. Jeg kender alle sammen, jamen altså, når vi er glade i vores liv, så sker alle de ting også bare, som vi gerne vil have skal ske. Og på den anden side, hvis vi er triste, eller i tvivl, eller i frygt, jamen så får vi bare mere af det. Så der hvor vi er i vores liv, og det vi har vores tanker på, vores fokus på, det er så også det, som vi får mere af. Jeg vil lige stille et spørgsmål til jer herude. I må gerne lige skrive i chatten, hvis jeg stiller et spørgsmål, som hedder: hvor mange af jer har nogensinde følt jer passioneret omkring et eller andet? Og så gerne skrive, hvad følelse det gav at have noget, man er passioneret for, noget man brænder for, noget som er rigtig, rigtig vigtigt i ens liv. Nå. Det kan godt være, at der er lidt forsinkelse på her. Men I ved sandsynligvis alle sammen, hvis I har prøvet et eller andet, en hændelse, der er sket i jeres liv, som har haft rigtig stor betydning for jer, og den følelse, som det så giver. Det giver nemlig en følelse af, at man føler sig motiveret, man føler sig fyldt af energi, der er flow i ens liv, det vil sige, alle tingene de sker helt automatisk, uden at man
man egentlig har nogle tanker på det. Og det giver bare en følelse af, at vores liv, det er meningsfyldt. Jeps. Alicia skriver her jo, som I kan se, at hun har prøvet det. Hun har sit eget firma, og det brænder jeg for, og jeg er stolt og glad. Alicia, hvad er det for et firma, du har? Hvad er det, du arbejder med? Jeg kan egentlig fortælle jer, at omkring det her med passioner, så er det faktisk sådan, at en Gallup-undersøgelse viser, at vi i Danmark, du er coach, jamen så er du på min bane, så har du også med sådan noget her at gøre. Jeg har virksomheden RAF Coaching. Det må jeg ind og kigge på. Det var ved at sige, en Gallup-undersøgelse viser faktisk, at 70% af danskerne adspurgt i denne her undersøgelse fortæller, at de har ingen passion i deres liv. Og vi betegnes som at være nogle af verdens lykkeligste folk. Så kan man jo spørge sig selv, hvordan hænger det så sammen? Det er måske en sandhed med modifikationer, at vi er lykkelige. Men man kan selvfølgelig også føle sig lykkelig, men alligevel mangle passion i sit liv på en eller anden måde. Det jeg vil her i dag, det er simpelthen at være sådan lidt sikker på, om at du også er blandt måske en af de 30%, som har passion inde i sit liv og lever et passioneret liv. Det vi skal tale om i dag, det er The Passion Test, som jeg startede med at fortælle, så bliver Passion Test Facilitator certificeret her i slutningen af februar måned. Og The Passion Test er et simpelt og powerfult redskab til at få klarhed over de 5 ting, der betyder mest for dig i dit liv lige nu. Og med lige nu mener jeg, fordi at de her ting, de kan ændre sig faktisk fra dag til dag, men ofte så har vi de her ting over længere tid. Det er en proces egentlig at gøre de her ting til at blive en prioritet i ens liv. Det som er i det, er, at vi kan ikke nå at lave en passion test her i dag. Den tid har vi desværre ikke. Men jeg vil bruge tiden her i dag på at fortælle dig og dele de her 3 kerneprincipper til at leve et passioneret liv ifølge The Passion Test. Først så skal vi snakke om de 3 elementer, der er nødvendige for at skabe hvad som helst i dit liv, som du ønsker. Så deler jeg hemmeligheden med dig, som kan garantere dig et passioneret liv. Og så vil jeg snakke om forudsætningen for at kunne leve et passioneret liv. Hvordan skaber du hvad som helst, som du måtte ønske i dit liv? Jo. Det drejer sig om 3 kerneprincipper. Og de kerneprincipper, det er nummer 1. Intention. Altså at have en intention om noget, du ønsker. Det er en klar og bevidst angivelse af, hvad du vælger at skabe i dit liv. 2. Attention.
fokus. Det vil sige, at du har det, som du har fokus på i dit liv, det vokser simpelthen. Og det har noget, altså sådan er det. Det du har fokus på, det får du mere af. Fokus er også der, hvor vi handler på det, vi gerne vil. Og det er, at du egentlig gør, hvad du føler, der skal til for at opfylde den intention, du har. Og det sidste, nummer 3, det er faktisk at have no tension. Altså det vil sige, at man skal handle i fred og handle indenfra med tro og ro på, at man også kan skabe det her i sit liv. Det er at altså give slip og være åben over for det, som man nu ønsker at skabe i sit liv. Jeg bruger selv, ja, det er jo lige min søn, der kommer, undskyld. Jeg bruger selv det her i mit liv, og har gjort det i rigtig lang tid. Fordi at jeg har været inde og have den følelse af, at jeg ved, har lært af mig selv, hvad det er, at jeg har fokus på. Det er også det, jeg skaber mere af. Da jeg startede ud for 5 år siden, i 2010, var mine tanker meget fokuseret på alt det, jeg manglede i mit liv. Alt det, jeg ikke havde. Og så sker der også bare det, at alt det, som man ikke har, det får man mere af. Og det er faktisk lidt loven om tiltrækning. Det, som du har fokus på, det er også det, du får mere af. Så jeg har arbejdet rigtig, rigtig intenst med at følge mine intentioner og have fokus på den. Bruge og sige, jamen hvad handling skal jeg gøre for at opnå det her. Det vil sige, meget af det kan også være at have fokus på det her, som jeg gerne vil skabe i mit liv hver eneste dag. Og så i sidste ende handler det så om at kan give slip og tro på, med fred og ro i sindet indenfra, at det her, det skal så nok også komme i dit liv. Hvis man har intentionen, man har fokuset, og tror på det, og kan gå ind til det med ro, så vil tingene også ske for os. Jeg kan fortælle, hvordan i sådan helt ned i detaljer. Altså jeg har jo bestemt mig for, at jeg vil være passion test facilitator. Så jeg kan gøre det, jeg brænder for. Det er nemlig at hjælpe andre med at finde deres passion og få et meningsfuldt liv. Det jeg så gjorde, det var, at jeg har været inde og tilmelde mig, så jeg kan få den her certificering. Og bagefter så lave præsentation, som jeg gør i dag, og så har jeg lavet en workshop klar, som er til, når nu jeg er blevet certificeret. Og nu har jeg gjort alt, hvad jeg kan for det her. Og det sker jo så, fordi jeg har en fastsat dato på, hvornår jeg bliver certificeret. Men det jeg har gjort, det er også, at jeg har gået ind og sagt, jamen jeg ved præcis, hvad dato jeg er certificeret. Så derfor så har jeg også været inde og skabe en workshop, som jeg skal afholde kort tid efter, at jeg er blevet certificeret. Det som der er i det her, det er, jamen, og det som var humlen i dag også med at finde hemmeligheden. Og der er en hemmelighed, som egentlig faktisk med garanti sørger for et passioneret liv. Og det er ganske simpelt, at hver gang vi står over for et valg,
Altså vi tager jo rigtig mange valg i løbet af en dag. Når vi står over for et valg, en beslutning, en mulighed, jamen hvis man altid vælger til fordel for ens passion, til fordel for det, man brænder for, så får du faktisk med garanti et passioneret liv. Hvis nu du levede efter denne her regel, tror du så ikke også, at dit liv vil blive passioneret? Det tror jeg, at de fleste egentlig godt er klar over. Der kan være mange omstændigheder, der gør, at vi synes, at vi ikke kan følge vores passion. Men det er et spørgsmål om at egentlig have klarhed over, hvad det er, man gerne vil i livet. Det jeg har gjort ved det er jo egentlig, at jeg har valgt at lukke. Jeg har kørt 2 wellnessklinikker i 10 år. Og dem har jeg simpelthen valgt at lukke. De har været min passion nummer 1 i 10 år. Men den rejse, jeg har taget her gennem de sidste 5 år, den har så egentlig gjort, at min passion nu er ændret. Så min første og højeste passion i top 5, den som er på førstepladsen, det er faktisk at begynde at arbejde som coach og bruge min certificering som Passion Test Facilitator. Jeg har valgt at simpelthen en kort periode her, indtil jeg nu er færdig som Passion Test Facilitator, indtil jeg har min certificering. Så har jeg i hvert fald indtil nytår, har jeg valgt at tage og gøre brug af, jeg har betalt 30 år til min fagforening, og er faktisk på dagpenge. Det som der er i det, altså jeg har valgt en lidt skrabet økonomi lige nu, men har sagt, jamen det her, det har jeg valgt til fordel for, at jeg vil ind og have den her certificering. Det er det valg, jeg har lavet til fordel for min passion. Og det som der er i det her, det er også bare, jamen, vi har det, vi tror, vi skal have løsningen på alle de muligheder og alle de valg og det vi gerne vil i vores liv. Men mange gange så er det egentlig bare et spørgsmål om, at det aller vigtigste, det er faktisk, at vi ved, hvad det er, vi vil i vores liv. Så skal det, som hedder hvordan det så skal lade sig gøre, det skal nok komme til os stille og roligt i takt med, at vi bliver mere og mere klare på, hvad det er, vi vil have i vores liv. Forudsætningen for at leve et passioneret liv, det er faktisk commitment, altså at bestemme sig for, eller beslutte sig for, at hvad det er, man vil. Når man har besluttet sig for, hvad det er, man vil i sit liv, så skal tingene nok ske for dig. Og tingene begynder altså ikke at ske før i det øjeblik, at vi committer os, at vi beslutter os for, at det her, det er en del af det, vi gerne vil. Så en forudsætning for at kunne leve et passioneret liv, det er selvfølgelig først og fremmest, hvad det er, at vide, hvad det er, du vil have i dit liv. Men næste skridt, det er så faktisk også at begynde at tage valg og beslutninger til fordel for det, du brænder for, det du er passioneret omkring, det du virkelig gerne vil have, og som er vigtigt i dit liv. Og jamen, jeg kan sige, at det er da kun fordi, at jeg har været committed til, hvad det er, jeg
ønsker i mit liv, at jeg er i stand til at skabe, hvad jeg ønsker i mit liv. Hvor mange af jer har gjort jer tanker om, hvad der egentlig er virkelig vigtigt for jer? Hvad der er vigtigt, at der er i jeres liv? Og det kan være alt. Det behøver ikke at være et velbetalt job, som er en vigtig ting. Måske har man et velbetalt job, men så at det er så forskelligt, hvad der er vigtigt i ens liv. Og tro mig, man kan faktisk blive meget overrasket, når først man får taget en passion-test, hvad der egentlig er vigtigt i ens liv. De fleste, eller ikke de fleste, men nogen har en forestilling om, hvad de synes, der er vigtigt i deres liv. Og når de så får taget en passion-test, så viser det sig faktisk, at det er helt andre ting, der kan være vigtige. Som måske ikke nødvendigvis har noget at gøre med at have et godt job, et godt velbetalt job for eksempel. Men igen, forudsætningen for det er simpelthen, at man beslutter sig for det, at man committer sig til at tage valgene til fordel for sin passion, og at man lever ud fra, jamen, at man har en intention om, hvad man gerne vil, at man har fokus på de ting, man gerne vil have i sit liv, og på den måde vil det også åbne sig muligheder for, hvordan man så kan få de her ting skabt i ens liv. Og så i sidste ende er det vigtigt, at man tror på, at de her ting, de så også, at man har ro nok til at tro på, at det her det så også sker. Til sidst vil jeg bare lige sige, at om du er blandt de 30%, som lever med passion i livet, eller om du er en af de 70%, der lever uden passion i deres liv, så har vi i hvert fald alle sammen chancen for at få mere klarhed over, end man måske nogensinde har haft, hvad ens passion er, og hvordan man lever et passioneret og meningsfyldt liv. Det kan være, at hvis du for eksempel står ved et vendepunkt i dit liv, hvis du synes, der mangler noget i dit liv, du er måske klar over, hvad du gerne vil have i dit liv, men du ved ikke rigtig lige helt, hvordan og hvilken retning du skal i, så er muligheden jo selvfølgelig at blive klar over det via de 5, eller med passion-testen, som er en afklaring for ens top 5 passioner, hvad det betyder mest i ens liv, lige nu og her, som sagt, fordi tingene kan ændre sig over tid. Den 16. marts 2016, der har jeg en 3 timers workshop, hvor at du som deltager vil blive ført igennem en passion-test, det vil sige, der bliver afklaret, hvad dine top 5 passioner er, og så nogle videre, får du nogle videre redskaber og øvelser, som bærer dig i retning til, jamen, hvordan kan du så få de her passioner impliceret i dit liv, og komme ind og skabe det, som du ønsker og brænder for i dit liv. De 3 timer, der må man som sagt finde eller genfinde sine top 5 passioner. Man får klarhed over, hvad det virkelig er, man ønsker sig i sit liv, og hvordan du tilpasser dit liv med dine passioner, og derved skaber et meningsfuldt liv. Jeg vil lige, nu skal I se, jeg laver lige en. Den der skulle gerne blive synlig for jer. Det er en, nu skulle den gerne komme op. Ja, tak til et liv med passion.
en 3 timers workshop, hvor jeg som sagt hjælper dig med at finde eller genfinde dine top 5 passioner, så du får klarhed over, hvordan eller hvad det virkelig er, du ønsker i dit liv, og hvordan du så tilpasser dit liv med dine passioner og skaber et meningsfuldt liv. Hvis du siger ja tak til det her i dag, så har jeg et tilbud, som er en early bird rabat. Det vil sige, at du får det til halv pris. Normalt så koster en workshop 500 kroner. Og hvis du tilmelder dig i dag på linket her, så vil du kunne få det til 250 kroner. Så det er en early bird rabat på 50%. Og som sagt, så er workshoppen den 16. marts. Og det vil du så også kunne se, når du klikker ind på linket her. Og jeg ved, der er nogen, som ikke er med i dag, men som har tilmeldt sig, som skal lytte til replay. Så tilbuddet med Early Birden, det er faktisk en Early Bird, som kører her indtil 1. januar. Så ja, det var, hvad jeg havde at sige til jer i dag. Så hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så må de meget, meget gerne stille den inde i chatten. Så vil jeg gerne svare på spørgsmålene, hvis der er nogen af jer, der har nogle spørgsmål, I gerne vil have besvaret. Så må vi lige se. Hvad? Alicia spørger, om den er online. Det var egentlig min linje, at jeg vil lave den som en live workshop. Fordi det bliver den første workshop, jeg laver. Og jeg vil helt sikkert komme til at lave en online. Og passion-testen kan man tage som en til en session. Eller det vil sige, den består faktisk af 2 sessioner af 1,5 time hver. Og den kan man faktisk tage en til en. Den har så en anden pris end en live workshop. Men jeg synes, at det er lidt svært min workshop, ja, det bliver holdt i Horsens. Og de praktiske oplysninger omkring selve lokationen, hvor med adresse, den får I lige efter nytår. Men det er i Horsens. Informationen får I som sagt lige efter nytår. Og der om hvor med adresse. Og så og så bliver det holdt i Horsens. Som den første workshop her. Du er på Sjælland. Ja, okay. Det kan jeg godt forstå. Men Alicia, hvad hedder det? Ja, det du kan gøre selvfølgelig, det er jo at overveje,
om du vil have en til en, og jeg vil sige, at jeg kan ikke udelukke en online workshop. Jeg tænker bare, at den er rarest at have live, fordi at jeg skal på en workshop interagere meget mere. Så lige på nuværende tidspunkt kan jeg ikke rigtig, har jeg rigtig nogen fornemmelse af, hvordan en passion-test workshop vil fungere online. Men det er jeg sikker på, at jeg har rigtig, rigtig meget mere styr på. Så hvis du er medlem af min side på Facebook, En Krop i Balance, så vil du i hvert fald kunne holde øje med der, om jeg lægger et online forløb op. Eller ikke forløb, men en online workshop. Så. Ja, jeg tror ikke, der er flere spørgsmål, så jeg vil slutte af nu. Som sagt, der bliver sendt en replay ud til jer, som I meget, meget gerne må dele, hvis I kender nogen, som kunne have lyst til at lytte til det her webinar, som gerne vil ind og finde sin passion og hjælpes i gang med at leve efter sine passioner. Så kender du nogen, der er interesseret i at lytte webinaret og måske deltage i workshoppen, så send gerne linket, som du vil få nu her. Jeg tror, den kommer på, den bliver sendt til dig 3 timer efter optagelsen her, fordi den først lige skal redigeres, så der skal laves link og sådan noget. Så det er cirka 3 timer her efter webinaret, at du får en mail med replay-linket, og det må du meget gerne dele. Og Early Bird offeret, som ligger her, den gælder som sagt til workshoppen på 3 timer, som kører den 16. marts 2016. En Early Bird rabat, som hedder 50%, så selve workshoppen koster 250 kroner i stedet for 500 kroner. Jeg takker, fordi du har været med i dag, og vi slutter af nu med at ønske dig en rigtig, rigtig glædelig jul og et godt nytår. Tak.